fleste københavner med børn, de har sådan en her Christiania cykel, men det er altså de færreste, der har en, som er belagt med græs. Men det siger lidt om, hvem det er, vi skal besøge i dag, fordi Jonas, han er genbrugselsker, og rigtig meget i hans lejlighed er belagt med mos. Velkommen til Genbrugselskerne. Jonas, tak fordi jeg måtte komme. Velkommen til. Jo, tak i dit genbrugshjem. Altså, ja. Shit, der sker meget her. Det er jo helt vildt, og vi er bare i et rum. Der er jo ikke gang i farvepaletten. Ja, det er der. Altså, er du ikke nogen gange bange for at tænke, at der sker for meget? Det er faktisk lidt bevidst, og det er mest fordi, da jeg var yngre og som barn kom ind i hjem, så blev jeg fascineret af, når der skete meget. Ja. Mange ting at kigge på. Jeg er også pædagog, så jeg tror, det er der sådan barnlige opdagelsesting. Ja, det følger mig lidt. At der er sådan små stationer-agtigt, der ligesom, der sker noget over det hele. Ja, hver ting har ligesom sine faste pladser i rodet, ikke? Jo. Der er kaffehjørnet, ølhjørnet, børnehjørnet. Du er jo så kreativ. Altså, hvordan finder man lige på, her skal der være et vindue, fordi det plejer at være ind til et andet rum eller noget andet, ikke? Jeg synes bare, det er smukke. Jeg kan godt lide det håndværk. Prøv at tænke, der er nogen, der har stået og sådan håndlavet det engang, ikke? Hvad er det? En ovn? Virker den? Den virker ikke. Det er en snyder. Men om vinteren med lys i... Okay, det er alligevel godt lavet. Ja. Om vinteren, der tænder du op, så det ligner, der er lys, ikke? Hvordan tænder man op? Altså, så sætter du lys ind ned i, eller hvad? Her, så fylder den bare med lys. Okay. Og tænder op. Det er sådan noget, man også smider ud, for eksempel, ikke? Men det kan sagtens bruges. Er det her noget, der går igen i lejligheden? Har du mange ting, som ikke har funktion? Jeg kan godt lide at snyde lidt. Altså, jeg er mere æstetiker, end jeg sådan er håndværker, tror jeg. Okay. Altså, det må godt hænge lidt skævt, og hvis jeg lige får lyst til at bore ind, så gør jeg det. Ja, hvad? Og du har også en gammel radio. Er det så sådan en genbrug, eller hvad? Det er en snyder, men jeg skal vise en radio senere, som kan noget. Okay. Ja, som er lidt snyd og lidt gammelt også. Der er mange snydeplanter og mange tørre blomster. Ja, tørre blomster. Okay. Ja. Hvad med, vi skal også snakke om lamperne. Hvor er det nu, man har set nogle før? Jamen, det er sådan nogle arbejdslamper i gamle dage. Det er også derfor, den har den her krog. Så tror jeg, man lige kan... Ja, så sætter man den på stigen, tror jeg, når man skal op og lave et eller andet. Ah. Og det er også genbrug. Mega fede. Det er noget af det lidt dyre, synes jeg. Alt over 1000, det kan næsten ikke. Gud, er det mos, du har puttet? Ja, det er sådan noget... Eller det er fake ret sjovt. Mos, det, eller hvad? Nej, det er faktisk ægte mos. Det er stadig sådan levende og blødt. Nej, hvor sjovt. Kan der godt, så der kan godt leve mos på væggen. Det vokser ikke videre end det her. Det er, hvad det bliver. Det sidder på nogle plastikplader i baggrunden, så der er ikke noget fugt i det. Nej, okay. Hvad så med den her, Jonas? Hvordan, altså, er det bare pynt eller hvad? Jeg tror faktisk, det er mit seneste køb. Ja. Den har det der gamle look der, som man jo ikke kan stå for. Ja. Og så guld. Altså, ved. Så hallo. Det passer, til dig, jeg kan godt se, at det passer ind. Og virker det? Og det virker. Vi kan også tage et billede, men der er faktisk ikke flere på. Nej, okay. Og hvad siger du? Der var noget, der fløj her, eller hvad? Jamen, det er mine levende venner. Og du skal lige passe på fødderne der, fordi at, jeg fandt ud af, at indenunder her, det er åbenbart et rigtig godt sted at lave rede, når man er due. Og det, nej. Ja, jo, det tænker man lidt. Ja. Men jeg kunne ikke stå for det, fordi de var søde, og de skal jo bo et sted. Duer, siger man jo, er himlens rotter. Præcis. Så du har dem som kæledyr, simpelthen? Der kan man også snakke lidt om genbrug. Ikke noget, nogen synes, det er grimt og ulækkert, men der er et eller andet der, ikke? Er der nogen hjemme? Ja. Det er der i hvert fald. Ja, de vokser hurtigt. Hej. Og så har du vindue her midt i. Ja. Altså, det er jo en altan, hvor oplevelserne aldrig stopper, ligesom i dit hjem. Det eneste krav fra konen, det var, at der ikke måtte være noget pant, man kunne se. Og pant? Gøre, pant. Altså, det er jo grimt at have stående i poser og sådan noget. Ja. Og så tager man... Nej, hvor smart! Og dem er der to af, ikke? Og så er vi i stuen. Nej, en flot væg. Jo, tak. Men her foregår der i hvert fald noget genbrug. Ja. Og så er sådan nogle, igen, de der... Jamen, det er de helt klassiske. Kasser. Ja, det er jo bare om at købe dem. De lige sad lidt af, så de ikke stak så meget ud. Den, der skulle smides ud, stod nede i gården. Den er jo så fin. Vi har brugt den til barbord, og nu er jeg jo blevet far, så nu er den blevet opbevaret til spil, og lige med en lille bondegård ovenpå. Og igen, den kan leve videre, hvis man har lyst til det. Hvis man har lyst til det. Der er endnu en ting. Jeg føler, at vi er hjemme hos en eller anden radiofonist. Virker den? Den virker, og den koster 200 kroner. Det, der så er gjort lige ekstra med den her, det er, at der er lagt lys i. Jeg ved ikke, om man lige kan bruge til den her. Om det virker noget her. Det plejer at virke. Altså, du har lagt lys i, eller hvad? Man kan se det lidt. Det giver sådan lidt ekstra krydderi. Jeg kan godt se det her. Ja, nu er det svært i lyset her. Ja. Og så har du bare den fedeste stueradio, i stedet for den der moderne. Jeg synes ikke, moderne ting nødvendigvis kan så meget. Nej. Jeg savner sådan lidt håndværker, og hvis du skal op og have nogen som BRO, helt flotte, så bliver det rigtig dyrt. Den der synes jeg også er meget sjov. Ja. Det er sådan nogle gamle lyskilder. De kender dem med de der gamle snitte lampeskærme. Så har de små lampeskærme her, ikke? Ja. Jeg har et par stykker. De koster 5 kroner stykket. Så tilføjer et lille spejl for ligesom at give sådan lidt mere moderne effekt. Det giver vist også dobbeltlys, gør det ikke det egentlig? Jo, det spejler lidt. Ja. Og sådan også igen om aftenen og sådan noget, så giver det godt lys, ikke? Det er også en billig måde at få sådan ret fede gamle ting på, ikke? Sker det nogle gange, at din kone tænker, åh nej, nu kommer han hjem med en eller anden mere. Altså, hvad gør vi nu? Eller? Det er faktisk hende, der har fundet den der. Nå, okay. Ja, okay, så I er lidt fælles om det gamle. Det er den her er så også sød. Hvad er det? Og det er jo familie, ikke? Det er jo noget, der min mor har haft liggende, og sådan, hun vil ikke hænge op i sit moderne hjem, og bare sådan, det passer bare top godt. Og mosuret, er der selv, der så har lavet det? Jamen, når du har så meget mos, så må man jo i gang med at bruge det på en eller anden måde. Så man må tænke ud af boksen i gang med. Og de der skuffer, hvor er det sjovt. Det har jeg aldrig set brugt på den måde. Det bliver da også smidt meget ud af. Det kan du også få rigtig billigt. Men jeg ved med,
hvis jeg kommer og besøger dig om et år, så hænger den her sådan her, eller sådan. Det er sjovt, du siger det, fordi den har hængt heroppe her, før sofaen var. Er det rigtigt? Ja. Ej, hvor er det sjovt, griner, når jeg lige siger det. Ja. Men jeg kunne også godt forestille mig, at du godt kunne hænge sådan. Det kunne eller, godt, altså. Du har fanget ideen i hvert fald. Jeg har luret dig nu. Ja, ja, du har luret mig. Okay, det der er jo en vild væg. Er dig, der har lavet det? Det vil jeg kalde for svendeprøven. Jeg startede fra nul i håndværk, og mine forældre grinede af mit første fuglehus. Ja. Så det har siddet lidt i mig, tror jeg. Jeg blev nødt til at bevise, at jeg kunne lave et eller andet. Det er mega flot. Og så har vi dem igen. De gode gamle vinduer. Ja, og mussen. Hvorfor ikke, når man kan? Corona, gud ja. Ja. Var det før eller efter corona? Det var før corona. Okay. Jeg opdagede det senere og tænkte, wow. Ja, det er så det blå rum, vi er nødt til. Og det er for at få den der sådan lidt bløde, mørke stemning, man får derinde. Læg mærke til akvariet også. Nej, hvor sjovt. Og så har du igen lidt opbevaring, og de der gamle vinkasser elsker også at bruge. Okay, men altså bare badeværelset er specielt. Det er altså helt vildt. Altså jeg troede ikke, det fandtes på Vesterbro, sådan en stor badeværelse. Så jeg tænkte bare, det skal bare have så meget kærlighed. Ja, og så har mosen igen på en ny måde med billedrammer. Ja, og gamle apotekerskab, det vil også være en skam at male dem. Du går også all in her, og så lille ure. Ja, igen i træ, ikke? Jo, og så har du sikkert også selv lavet med fliser. Jeg har selv lavet med fliser, og det er sådan nogle håndlavede nogen, man kunne få hernede på Vesterbro. Ja, og her virker skufferne også. Det er skuffer, ja. Ja, det er smart. Jamen, sidste rum, børneværelse, kan det sådan regne ud? Ja, der er også lige et lille toilet. Eller hvad? Det er sådan en klassiker, når man har den type hjem, jeg har, tror jeg. Ja. Det er lige at tage toiletrunden og sætte ind i sådan en gammel murkasse, ikke? Ej. Jeg føler mig så ukreativ, når jeg går i dit hjem. Så tænker jeg, mit hvide, kedelige hjem, og du udnytter bare hver kvadratmeter til at lave noget spændende på. Og så er det børneværelset. Så sker der lidt igen. Og det her, det er faktisk mit yndlingsfund. Ja, ej, den er også fin. Ja, og det sjove med den her var, at den var også top meget smidt ud. Den stod i de der store skraldespande. Ej, tænk, nogen ville smide den ud. Og det kan jeg jo ikke forstå. Og så fik jeg bare et billede af, at min datter sidder så fint og maler. Hvad har du så nede i? Du havde... Det er, det er bare malergrej. Det er også noget, det, der ikke? Skal være dernede. Ikke? Ja. Det her genbrug. Er det er genbrug, ja. Den er jo også lidt sjov. Det var fra min kones gamle børneværelse. Og så er der noget smukt i. Hun også har brugt den som barn, ikke? Det her, det er jo så tænkt, når vi en dag selvfølgelig ikke har brug for alt pladsen nedenunder. Ja. Så bliver det sådan en lille hule nedgang. Ej, så jeg kunne tænke mig at lave en stige ned, og måske tage de her kugler ned og lave det sådan lidt huleagtigt, ikke? Ej, hvor hyggeligt. Du har lavet dit eget dukkehus. Ej, hvor er det fint. Er det også nogle møbler, du selv har lavet det her? Nej, men det, altså alle møblerne her har købt det i genbrug. Okay. Og de får jo sådan nogle poser til 30 kroner og sådan noget. Ej, er det en lejlighedsdukkehus? Ja, det er det lidt, ikke? Ja. Ej, men tak fordi, at jeg måtte komme på besøg og se dit helt fantastiske hjem. Jamen tak fordi du gad, og tak for de pæne ord. Det er en sand fornøjelse.